Har du haft oplevelsen af frygten af at fejle som træner? Der er mange spillere, der løber rundt med den. Har du haft den der frygt for ikke at slå til? Ja, det har jeg. Ja, hvornår oplevede den frygt størst? Altså på noget tidspunkt, hvor du kan mærke, eller kan se tilbage i sammenhæng, at det er der, det sker for mig? Altså vi havde det er faktisk tilbage med spytiden, hvis jeg skal komme med et konkret eksempel. Så tilbage med spyt, da jeg skulle spille, jeg tror måske det var den sidste kamp med det hold, jeg trænede over 98 i Spy. Jeg havde rigtig fint hold og en god ordning, som jeg trænede længe, og havde et godt sammenhold på gruppen og så videre. Så inden jeg skulle videre, så spillede vi en pokal, semifinale eller kvartfinale. Noget af stil med en Spy mod Fyn. Og for mig, jeg blev meget sådan fokuseret på, at det kunne være fedt at ligesom få sluttet af med den her gruppe med at vinde pokalfinalen på Fyn. Og der skulle vi så med Spy eller FC Fyn i en kvartfinale. Der kunne jeg mærke, det var i hvert fald et eksempel på, der blev jeg bange for sådan at fejle, altså at vi ikke skulle lykkes med det her med, fordi vi har haft så mange gode år, vi har haft sådan et godt, en god afslutning. Ja, vi vil gerne have en god afslutning på det, og der er det jo bare svært. Hvordan kunne du mærke den der fornemmelse af at frygten, altså kan du huske, hvordan du mærkede det? Jamen, altså, jeg kan bare mærke, at der blev for meget fokus fra min side af på, hvad nu hvis vi ikke får den afslutning, hvor altså jeg i baggrundsreglen, vi bare skulle have grebet den som alle andre kampe, fordi det var jo ikke fordi, at vi skulle gøre noget anderledes, vi skulle bare gøre det, vi var gode til, og det vi plejede. Men der kom jeg til, hos mig selv, fokusere for meget på, hvad nu hvis vi ikke får den der fede afslutning. Og hvad gjorde det for dig som værende træner? Altså hvordan præsterer du som træner? Jamen det, som vi snakkede om før, det der med i forhold til at være stresset og ikke på samme måde kunne træffe gode beslutninger i forhold til at være rolig. Så er det klart, så det var jo nogle indre faktorer, som stressede mig. Altså det var mig selv, der stressede mig. Kunne du mærke det på dagen, at du blev stresset? At du tog måske dårlige beslutninger? Ja, altså jeg ved ikke, om jeg kunne mærke det lige, da jeg stod i det, men jeg havde en fornemmelse af, at der var noget ekstra stress på, som jeg ikke plejede. Ja. Og normalt plejer jeg at være rigtig god til netop at ikke kun at fokusere på det der resultat sammen. Men det der kunne jeg mærke, at det hele sådan strammede lidt til. Og så efterfølgende, når jeg ser tilbage på det, og nogle af de beslutninger, jeg tog undervejs i kampen osv., der kan jeg godt se, at der var ikke ro nok på. Nej. Hvad tror du på nogen måde, at man som spiller kan fornemme, hvilken tilstand en træner er i? Tror du, de for eksempel på den dag lagde mærke til, at i dag er Frank lidt anderledes, end han plejer at være? Ja, altså jeg tror, det vigtigste, som vi snakker om tidligere i forhold til at være en træner og have den her træner-spiller-relation, det er, at spillerne er tryg ved træneren, er tryg ved træneren som leder, og ligesom ved, hvad de får, og ikke skal bekymre sig om de forskellige måder, man kan reagere på. Altså, man ved ligesom, hvad man får, når man har sin træner. Man skal vide, hvad det er for en trænertype, man skal vide, hvad det er, han står for, og hvordan han ligesom er i nogle situationer, som ikke skal bruge ressourcer på at spekulere på alt muligt andet. Så der tror jeg, at hvis en træner bliver for stresset, som jeg muligvis har været i den situation, så er det uundgåeligt, at spillerne kan mærke, at der er noget anderledes, eller han agerer lidt anderledes, end han plejer, eller vi har ham ikke lige der, hvor vi plejer at have ham. Eller, så. Ja. Du siger, at for år til år, der bliver du mere sikker på dig selv, og derved mindre afhængig af andres meninger omkring dig. Hvis vi kanaliserer det over til spillerne, og at vi har en forventning om, at jamen, altså, hvis de er dem selv mere og mere, jo mindre har de behov for andre. Hvordan får vi dem til at være mere og mere sig selv, de her spillere? Jamen, altså jeg tror lidt tilbage til det, vi snakkede om tidligere, det her med at give plads til dem alle sammen. Så tror jeg for det første er vigtigt, at man anerkender, at der er forskellige typer, og at de forskellige typer har noget at bidrage med. Så ikke blot anerkender, at de er der, men også ser det som en gevinst, at der er forskellige typer, og de har noget forskellige at bidrage med. Jeg tror, det er et godt sted at starte. Og i forhold til en Superliga-trup, der tror jeg, det er lidt lettere end måske på U15-niveau. For jeg tænker, at de voksne spillere har måske gjort sig endnu flere tanker om, hvem de er, og hvem de gerne vil være, og hvad de ligesom står for, og er måske lidt mere sat i deres personlighed. Hvor en U15-spiller jo stadig er i fuld udvikling, og er ved at finde ud af, hvad de gerne vil, og hvordan de gerne vil være, og
Lærer du af andre, og hvornår gør du det? Nej, jeg synes, jeg lærer rigtig meget af andre. Ja. Altså, jeg har jo været rigtig heldig at være i Næsby og i Nordsjælland og nu her i Brøndby som fodboldtræner. Og alle de 3 klubber har jo haft super godt talentudvikling. Har haft gang i en god talentudvikling. Og har på mange parametre nogle spændende miljøer alle 3 steder. Og der har jeg lært rigtig meget af alle dem, jeg har arbejdet sammen med der. Alle 3 steder. Men jeg opsøger det også meget. Altså jeg er meget nysgerrig og vil rigtig gerne lære. Så jeg synes også selv, at jeg gør noget for ligesom at lære andre mennesker. Føler du, at du lærer fra dig? Altså føler du faktisk i din hverdag, at du giver noget videre på nogen måde? Det håber jeg. Det håber jeg. Jeg er i hvert fald meget. Jeg vil i hvert fald rigtig gerne. Jeg vil rigtig gerne bidrage til andre mennesker og give noget læring, eller bare noget inspiration, eller om igen så bare en ny vinkel på tingene. Så det håber jeg. Det håber jeg rigtig meget. Det tror jeg også, jeg gør. Hvornår føler du, at du lærer bedst? Altså hvad er det for en stemning, du i, hvis du ser tilbage og tænker tilbage på de sidste år? Hvornår er det lige præcis? Hvad er det for en fornemmelse, du skal være i, for at du siger, at nu lærer jeg helt vildt meget? Altså jeg lærer rigtig meget, når det er et åbent miljø, hvor man kan sige, hvor det ligesom kan tales frit for leverne. Et ærligt miljø, et engageret miljø, og også altså det må meget gerne bygge på andet end bare jeg føler det, eller jeg synes det. Der må gerne være noget fakta, noget videnskabeligt, nogle store erfaringer, nogle gode erfaringer, eller med indover. Hvilke 3 faktorer er afgørende for dig, når du ser på at være en god træner? Jeg er klar over, at der er mange faktorer, der ser i spil, men hvis du skal pointe 3 ud, som du synes, det er afgørende for mig for at blive en god træner, hvad kan det så? Altså, man skal i hvert fald være sig selv. Ja. Og man skal stå ved den, man er, og så skal man lade det spille sammen med ens ledelsesstil, ens måde at være træner på. Det tror jeg, det er det helt afgørende. At man er sig selv, man kan stå ved sig selv, og man handler på baggrund af de værdier, man nu har, som er med til at skabe den her gennemsigtighed for spillere og for assistenttrænere, for andre kollegaer, eller hvad det nu kunne være. Så man ligesom er en klar og tydelig leder. Det tror jeg, det er det vigtigste. Ja. Jeg tror, det er utroligt vigtigt, at man er nysgerrig og ydmyg over for spillet, og for de ting, man kan, og de ting, man ikke kan. At man hele tiden prøver at forny sig, hele tiden prøver nye ting af, tager nogle nye risici. Og det er der, du siger nysgerrig, altså undersøge på en eller anden måde. Undersøge, og også være nysgerrig på, hvad gør vi nu, hvor peger pilen hen næste gang, hvad skal vi gøre for at forny os, hvad skal vi gøre for at blive ved med at være sådan ligesom ovenpå med tingene. Det tror jeg også er Er der på nogen måde forskel fra at være ungdomstræner til at være seniortræner, tænker du, i forhold til de her faktorer, eller er det det samme, der gør sig gældende, om når du, lad os sige, om nogle år du bliver seniortræner? Vil det være de samme faktorer, der er i spil for at blive en dygtig træner? Ja, så jeg tror der er en eller anden grad af, at man kan godt sige, at når man er ungdomstræner, så jeg ser jo også stadig mig selv som værende under udvikling. Altså jeg skal lære en masse nye ting. Der er det jo selvfølgelig ekstra vigtigt, at jeg er nysgerrig, og man kan jo godt sige, at når man bliver seniortræner, så er det endnu vigtigere, at man er en tydelig leder. Men jeg tror, det er vigtigt, at have det med, uanset om man er senior eller ungdomstræner, de ting. Og den tredje ting, som jeg vil sige, jeg synes er vigtigt, det er, at man tror på sig selv. At man virkelig tror på de ting, man andre laver. Og man tror på den person, man er, og den måde, man gerne vil lede på, den måde, man gerne vil spille på. Og det hænger jo selvfølgelig også sammen med det der med at være en tydelig leder, at man tror på de ting, man andre laver. Hvad betyder det for dig, at glæde indgår i udviklingen af en fodboldspiller? Jamen det betyder da rigtig meget. Altså, ellers så tror jeg, at man brænder ud. Altså, det siger man jo også, at det er jo en af de største faktorer for talenter, der ikke når hele vejen. Eller talenter, som ikke udfylder det fulde potentiale, de måske har. Det er jo ved, at man blandt andet brænder ud. Og hvis man ikke har glæde med, så er der jo større chance for, at man brænder ud. Så det er for mig altafgørende for spillere og for trænere,
Og jeg tror også, der er en del, som er i miljøet, som har svært ved at indse, at de måske ikke har den glæde ved det, som de burde have. Som er svært ved at se det i øjnene. Men jeg tror, det er afgørende. Jeg tror, det er helt afgørende. Hvor tror du, glæden er blevet af? Altså, når det er, du siger, at nogle af spillerne ikke rigtig lige kan finde den, eller hvad siger du? Ja, men altså, jeg tror, glæden kan være blevet spist af resultatavlen. Glæden kan være blevet spist af miljøet. Altså, man er jo ikke... Før man sådan for alvor kan reflektere over ens liv og ens de ting, man laver og så videre, der er man jo ikke i stand til at virkelig stille spørgsmålstegn ved, at hvorfor er jeg egentlig fodboldspiller? Altså, hvad er det, jeg render og laver her? Er det egentlig sådan her, jeg synes, er det egentlig det her, jeg synes, der er sjovt? Og nogle, de bliver måske fanget lidt i en rolle, som værende fodboldspiller. Og som værende fodboldspiller på en måde, som de har oplevet, at de er nødt til at være det på den her rolle, for at passe ind og for at gøre trænerne glade, for at gøre klubben glade. Og der tror jeg, at glæden kan forsvinde. Ja. Hvad kan du specielt som træner for at skabe den her glæde? Er der noget specielt knapper, du trykker på for at sige, der skal være glæde i vores trup? Altså, for det første skal vi synes, det er sjovt at være sammen. Altså, vi bruger så mange timer sammen, så meget tid sammen, at hvis man ikke har et sammenhold, hvis man ikke har noget glæde ved at konkurrere sammen, og ved at udvikle sig sammen, og ved at udvikle sig sammen, og have gang i processer sammen, og vinde sammen, og hvis man ikke synes, det er sjovt, så bliver det rigtig svært. Det kan jo være alt fra for en måneds tid siden, der i stedet for at gå ud og træne ud i forvejen, så tog vi svømmehallen. Bare for at være sammen i en ny arena, være sammen i et nyt miljø, hvor nogle af dem, som måske har svært ved nogle ting på fodboldbanen, de render rundt op på vipperne og laver halvanden salto og fører sig lidt frem på den for sig. Så man får set hinanden lidt andre miljøer og får skabt noget glæde om andet end bare det, der altid sker på træningsbanen. Så handler det selvfølgelig også om at dyrke succeserne sammen. Så dyrke de gode ting sammen. Få fremhævet dem. Vi prøver at arbejde lidt med at have sådan 2 persontyper på holdet. Man kan være en guldgraver, eller man kan være en skraldemand. Hvor en skraldemand leder rigtig meget efter de dårlige ting. Leder efter hullerne i osten. Leder efter alt det, som vi ikke rigtig kan bruge til noget. Men påpeger det. Hvor en guldgraver leder efter de ting, vi gerne vil se noget mere af. De positive ting. De ting, vi har mulighed for at juble over. Og juble sammen over. Og der prøver vi at få nogle flere guldgraver, uden at det bliver sådan en eller anden, man kan sige, en hippie-tilstand, hvor alt bare er flower power og glade dage. Men hvor vi i hvert fald er gode til at fremhæve de ting, vi kan bruge til noget, de ting, vi skal have noget mere af. Og det er igen også styrke glæden og de ting, vi kan glæde os over. Der er mange trænere, der virkelig gerne vil se fodboldspillere, hvad kan man sige, vise aggressivitet og vise, den der form for vildskab. Ligger det langt fra glæden, eller hvordan kan det kombineres? For vi vil jo gerne se nogle trupper, nogle træningsmiljøer, hvor der også er intensitet. Ja. For mig ligger det slet ikke langt fra glæden. For mig ligger det lige opad. Ja. Altså, som spiller, der var jeg selv allermest glad, når jeg havde den der aggressivitet og den der vildskab, og når jeg kunne se min holdkammerat ved siden af mig, han havde noget af det samme, eller vi kunne smitte hinanden på den måde. Så for mig, der ligger det fuldstændig tæt op ad hinanden, og overlapper også hinanden på mange måder. Så for mig, der er det langt fra enten eller. Hvordan opfatter du dig selv i medgang? Altså, der er forskel på med- og modgang, og så spørger jeg nu her til din medgang. Når der er medgang, hvordan har du det så, og hvad gør du? Jeg prøver at gøre det samme i medgang og modgang, og prøver ikke at lade mig styre for meget af det, fordi at det er de samme ting, der ligesom skal til for at blive dygtigere, for at udvikle noget. Så jeg prøver at være sådan, kan man sige, ikke lade mig styre så meget af det medgang og modgang. Hvad synes du, hvis du skal pointe ind, er det stærkeste karaktertræk for en fodboldspiller eller en træner at være stærkest i med- eller modgang? Nu siger du godt nok, at du er lidt uafhængig, men hvad er dine tanker på det? Ja, det vil jo komme meget an på, hvilken situation holdet, spilleren, træneren, klubben lige er i.
man hører mange, stort set alle, sige, at modgang, det er der, man finder rigtige vinder, og det er der, man virkelig finder. Man kunne også argumentere for, at hvis du er i medgang, jamen hvis du kan fortsætte den, så det ikke bliver til modgang, men medgang til medgang, så er det også en vindertype. Så befinder du slet ikke i modgang. Hvordan ser du det? Det med, at der er mange, der ligesom peger på modgangen som det vigtigste. Ja, men man kan sige, det er en god pointe, det der med, at i hvert fald i forhold til resultaterne, at når resultaterne går godt, så kan man jo godt sige, at så går alt det andet jo nok også meget godt, hvor hvis resultaterne ikke er der, så skal man så snakker man om, nu skal man virkelig vise, hvad man er lavet af, eller nu skal vi virkelig se, hvad de kan. Det synes jeg er en forkert måde at se det på, fordi skal man jo lige så høj grad, når tingene går godt, som når de går dårligt. Og det handler jo igen om det her med at kigge på resultattavlen, eller kigge på det, der sker bagved. Så derfor jeg prøver ikke så meget at skille en medgang og modgang, men det er bare langt vigtigt at kigge på det, der rent faktisk foregår. Det arbejde, der rent faktisk bliver lavet. Uanset om det så er medgang på resultatsiden, eller modgang på resultatsiden. Altså. Man kan jo sagtens have medgang i miljøet, man kan jo sagtens gøre alle de rigtige ting, men stadig have modgang på resultaterne. Og